på E. Hvad gør du så for BFA der? Skifter du så bare med det der? Ja. Også bedst. Alone at the edge of a universe humming a tune. For merely dreaming we were snow. Oh my god, det er så no! Åh nej! Åh nej! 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 Jeg ser nogen heroppe af. Ja, jeg ser ham. Ja, hvad er det? Din penge udlæser lidt det hele. Sorry. Jeg ser en tank. Det er ikke ja. Oh my god! Det kan godt være, at han slap væk. Nej, han er der nu. Hvordan var det? Skyd ham nu! Godt Sådan der. lavet, godt lavet. Fuck, men jeg ramte ham en gang, Rasmus. Det mener jeg. Han blødte ud af foden. Ej. Vent. Kom, pilot. Her var jeg. Et pik. Der var i røven. Flad i røven. Hold da kæft. Jeg er flad i røven. Hvor er den her ting? Knæ mere. Oh my... Look at you, you gripping daddy? Holy fuck. What the fuck? Cigøjl! Okay, Det er så Timo på ikke. Ej, ikke nu der. Ej, hvor hjemme. Timo det værste over. Who made that mess? You did, kid. I made the mess. Hvordan fanden overlevede at blive sprayet der på den der måde der? 4 skud! Oh my god! Kan den af? Nok er noget. Prøv at se, at det ikke tager skrevet i chatten. Granat, man! Granat! Get down! Jeg sætter granat. Oh my god! Der må smide til vejen nu. God. Åh! Holy shit! Jeg synes, skal løbe helt vejen fra fucking Somalia. Ej, hvor fucking lort. Ramos, de nære. Hvad fuck skal jeg gøre, Jeg mand? vil kraften minde mig om det, mand. Undskyld. Du kan bare lave sådan et fucking outpost med din død, så er der ikke skov på den. Ja. Min smæk, eller hvad? Skal jeg få mere af den ud til et outpost, eller? Ja. Som modellervoks. Oh my god, der er en bil. Løb igen, guard, please. Så ved jeg skraften en Og hvis jeg rocker dig nu, 3, 2, 1. Hvad? Yes! Fuck! Er det en satchel, det der? It's a satchel! Get back, guys! Get back! Gørelsen. Små patroner kan stadig gøre stor skade. Oh my days, Rasmus. Det er da rigtigt nok. Jeg ved, at min lille tidsmand kan gøre stor skade. Hvad sagde du? Min lille tidsmand. Var det du sagde? Det var virkelig koldt i dag, og jeg regnet af helvede. Oh my days, den er ting, du begynder at sikre mig, Rasmus.